Ligninger. Hvad er en ligning? Ja, det er en metode inden for matematik, som man bruger til at finde en ubekendt faktor. Og i vores tilfælde, der er det x, der er den ubekendte. Man ser ofte ligninger repræsenteret ved hjælp af en vægt, for der er ligevægt i en ligning. Der er ligevægt her på begge sider af lig med tegnet, og der er også ligevægt, når man har lige stor værdi i sin gammeldags købmandsvægt her. Man finder løsning på sådan en ligning ved at finde det ubekendte. Altså vi skal have fundet ud af, hvad betyder det her x? Det gør man ved at isolere x, som man siger. Det, der er vigtigt, når man skal isolere x, det er, at man skal skelne mellem tal og tal, der har bogstaver. Og her kan I se 23, der er ingen bogstaver bagefter, men 23x. I princippet kunne der have stået et A eller et B, eller et hvilken som helst andet bogstav, men man bruger ofte x og y, når man laver matematik. Den nemmeste måde at løse en simpel ligning på, det er ved at kigge på det tal, der står sammen med x. Og i det tilfælde her, så er det jo 4. Hvordan får jeg plus 4 til at give 0? Jamen det gør jeg ved at trække 4 fra. Jeg skal huske, at når jeg gør noget på den ene side, så skal jeg også gøre det på den anden side. Så jeg trækker 4 fra på begge sider af lig med tegnet, og jeg får x er lig med 6. Jeg har x til at stå alene, og jeg har den værdi, det giver. Nogle gange er det lidt sværere, og man har x på begge sider af lig med tegnet. Så gør man det, at man tager det x, der er det mindste. Og i det her tilfælde, så har jeg 1x her til højre for lig med tegnet, og jeg har 2x til venstre. Så jeg fjerner det ene x, jeg har her. Og ligesom før, 1x minus x, det giver 0x. Jeg fjerner det ene x på begge sider, og har x plus 7 er lige med 10 tilbage. Nu vil jeg have x til at stå alene. Jeg skal af med det her plus 7, og det får jeg jo til at give 0 ved at minus med 7. Igen, det er på begge sider af lige med tegnet, så x bliver 3. Hvis I vil se mere om ligningsløsning og regneregler, så gå ind på matematikskolen.dk og se en lille video derinde.